Under 5700 summer har du mulighed for at komme med på byvandring, mens du venter på, at musikken begynder at spille. Mandag, tirsdag, torsdag og fredag kl. 14 tager jeg med rundt i byen på Tour de Baggård. Her skal vi møde de fine købmandsslægter, som har betalt byens udvikling på mange måder. De har tegnet byen, men vi skal også ind og se lidt på bagsiden af Svendborg. Der har også været et par saftige skandaler, I skal høre om. Og der har været et mundt versusliv. Det tager vi også med. Og vi kan måske møde et enkelt løsagtigt fruentimmer eller to. Og lidt om, hvordan byens fattige folk havde det. Jeg håber på, at vi ses. Hej.